Men det er ikke bare på grund af slitage, bierne bygger cellekanterne tykke. Når en spejderbi danser sin svansedans for at fortælle de andre bier, hvor der er gode trækkilder, så gør hun det i mørket inde i magasinet. Det vil sige, at de andre bier kan ikke se dansen, men de kan mærke den. Når bien laver svansedansen, vibrerer hun kraftigt med bagkroppen og danner svingninger på mellem 230-270 hertz. Disse svingninger forplanter sig gennem hendes ben ned i kanterne på cellerne og videreføres som vibrationer til de tilstødende cellekanter. Videooptagelser fra svansedansende bier har vist, at når en bi begynder på sin svansedans, så drejer de omkringværende bier deres hoveder mod den dansende bi, og herefter løber den hen mod danseren, indtil den støder ind i hende. Hvorefter hun følger danseren opmærksomt ved at registrere vibrationerne i cellekanterne gennem hendes ben. Tænk på cellekanterne som et net i et fodboldmål. Hvis man trækker i nettet i den ene ende, så forplanter bevægelsen sig til de øvrige masker i nettet. Interessant nok har man kunnet måle, at vokskanterne lige netop er bedst til at videreføre svingninger, der har netop fra 230-270 svingninger i sekundet. Det ser altså ud til, at bierne laver et voksmateriale, der lige netop er beregnet til at transmittere, videreføre de svingninger, som de bruger, når de laver deres svansedans. Hvis voksen er bygget helt ud til trærammerne, så kan kanterne oven på cellerne ikke svinge. Men prøv lige at se på Lenes billede. Bierne har knævet voksen af rammerne, og så kan det svinge. Men voksens evne til at transmittere svingninger er afhængig af temperaturen i stadet. Jo varmere det bliver, desto blødere bliver voksen, og så kan den ikke sende svingningerne videre. Hvad gør bierne så? De tilsætter stoffer, der gør voksen stivere. De ælter propolis ind i voksen og indstiller og optimerer på den måde voksens evne til at kunne videresende svingningerne. Et andet problem er, at hvis cellerne er forseglede, altså har låg, så er de ikke gode til at videresende svingninger. Men hvis det forseglede område er omgivet af uforseglede celler, så føres vibrationerne rundt om de forseglede celler. Det er vist, at en bi, der laver svansedans på forseglede celler, får meget mindre opmærksomhed, end hvis den laver svansedans på uforseglede celler. Så får den nemlig 4 gange så mange bier, der kommer og betragter den dans. Så nu ved I altså, hvorfor bierne nogle gange laver huller i voksen ude langs kanten. Det gør de kun på nogle tavler, nemlig der, hvor de danser deres svansedans og dermed kommunikerer, hvor trækkilderne er. Svansedansen foregår ikke på alle tavlerne. Den foregår på ganske bestemte tavler. Ofte på et område på ca. 10x10 cm. Ofte på det nederste magasin, rimelig tæt ved flyvespalten. Hvor ved man det fra? Jo, det ved man, for man har set, at når en bi har danset sin svansedans et sted, og man så lader bien flyve ud til trækkilden, og imens den er væk, så trækker man tavlen op i for eksempel andet magasin. Hvad sker der så, når bien kommer hjem? Jo, den går hen der, hvor den plejer at danse på sin tavle i første magasin, men der er ikke nogen danseplads, der er ikke noget diskotek her, og så begynder den at lede, hvor mit diskotek blev af, og finder det op i andet magasin, og så begynder den at danse sin dans igen. Dansen for en bestemt trækkilde, den bliver altså danset på samme tavle hele dagen. Næste dag, så kan det godt være, at de bruger en anden tavle til at lave svansedans på, for nu er duftsporet af den trækkilde, det er forsvundet i løbet af natten, og så er det frit for at vælge en anden tavle at danse på. Det eneste, der betyder noget, det er så, om tavlen er velegnet, om der er åbne celler, om den kant, der er på cellerne, at den er god nok til, at svingerne kan videregives og dermed kommunikere til rigtig mange bier, hvor trækkilden er. Og sådan fik vi opklaret mysteriet om Lenes blodige vokstavler, facts
om voks og dens opbygning er hentet fra bogen The Buzz About Bees.